Kig op, Anton, hvor du kører. Første tur. Det er skønt, og man gider ikke holde pause, men man er faktisk tørstig. Så derfor er det en god idé lige at tage noget vand med, så man er fri for at starte dagen med en pause. Det er anstrengende at komme tre børn i tøjet. Anton, skal du have noget vand? Ja. I need the money.